I denne video vil jeg vise, hvordan man kan oprette et multiple choice spørgsmål til at bruge i en quiz i Moodle. Jeg er inde i et frisk rum, eller et kursus, som det hedder i Moodle, og så vil jeg oprette spørgsmål. Spørgsmål opretter man i spørgsmålsbanken, så jeg ruller lige lidt ned og kommer til spørgsmålsbanken. Hvis man ikke kan se spørgsmålsbanken, så er det måske fordi man ikke har rettigheder til at oprette spørgsmål. Man skal være lærer for at kunne det. Så skal man lige sørge for at få de rettigheder. Men jeg går ind i spørgsmålsbanken, og så kommer jeg ind her, og så står der, at jeg skal vælge en kategori. Nu er jeg i et helt frisk kursus eller rum i Moodle. Så der er ikke rigtig nogen kategori endnu. Der er kun den overordnede kategori for hele kurset. Og i en senere video vil jeg vise, hvordan man kan organisere sine spørgsmål i spørgsmålsbanken i kategorier eller i mapper. Men i første omgang er der helt tomt, så vi opretter bare et nyt spørgsmål. Så kommer man ind her, og man kan se, at der er mange forskellige typer af spørgsmål. Og hvis man klikker på en af dem, så kan man se en lille beskrivelse herover. Jeg vil starte med multiple choice. Jeg vil lige sige, at det er selvfølgelig en meget god idé lige at se, hvad er der for typer her. Men generelt, de her gule typer er helt specielle matematik spørgsmålstyper. Der er indbygget en matematikmotor, så hvis ikke man har brug for det, så skal man holde sig fra dem. Og den allernederste kategori her, det er en etikette i virkeligheden, det er ikke et spørgsmål, det er, hvis man har brug for at tilføje i en quiz en sådan mere generel instruktion, så kan man vælge den. Nu går jeg lige tilbage og vælger multiple choice. Og læg mærke til, at en multiple choice kan bruges både med et enkelt rigtigt svar, eller der kan også være flere svar, som er rigtige. Og jeg klikker på tilføj. Så skal jeg udfylde her. Kategorien er bare den overordnede kategori. Det kan vi altid senere lave om på. Så er der spørgsmålsnavnet. Og lad os sige, at jeg vil lave noget om geografi og hovedsteder. Og hernede i spørgsmålsteksten, der skriver jeg mit spørgsmål. Og læg mærke til, at jeg kan formatere, jeg kan faktisk indsætte billeder og videoer og alt muligt. Jeg kan også få nogle flere formateringsmuligheder frem ved at klikke her, så jeg kan pille lidt i skriftstørrelsen, og man kan skrive matematiksymboler og alt muligt andet. Nå, lad os gøre det enkelt i første omgang. Mit spørgsmål det er, i hvilket land er hovedstaden Riga? Det var spørgsmålet. Så skal jeg tage stilling til, hvor mange point det her spørgsmål skal kunne indbringe kursisterne. Og som standard er det bare én, men det må man jo selv beslutte, om et spørgsmål skal være et point eller 10 point eller hvad. Det kommer også an på, hvilken quiz det skal bruges i. Her kan man skrive en generel feedback. Og det man skriver her, det bliver vist, når kursisten har besvaret spørgsmålet, og uanset om det er besvaret rigtigt eller forkert. Så jeg skriver lige en tekst, der bare forklarer det. Typisk har jeg brugt det til at skrive sådan små lærebogsindlæg, eller hvad man skal kalde det, lidt generelt om teorien i det emne, man nu er på. Sådan. Ja, så skal jeg tage stilling til, om min multiple choice skal have et rigtigt svar eller flere rigtige svar. I det her tilfælde, der er et rigtigt svar passende. Blandet svar, det betyder, at hvis man kan tage quizzen flere gange, så bliver svarene blandet på den måde, at det måske ikke at det ikke altid står i den samme rækkefølge. Og her der kan jeg vælge, om de enkelte svarmuligheder, de skal skrives med ABC eller 1, 2, 3, eller der slet ikke skal være nogen nummerering. Og hernede kommer så svarmulighederne. På samme måde som før, så kan man, der er flere redigeringsmuligheder. Man kan også i svarmulighederne indsætte billeder for eksempel og links og alt muligt. Men nu skriver jeg bare. Letland er den første mulighed.
Og da det jo er den rigtige mulighed, så skal jeg sørge for at give karakter her. Der skal være et af svarmulighederne, der giver 100%. Og det er jo så den rigtige svarmulighed, kan man sige. Og hvis der er flere, så hvis der er flere svar, man skal give, så skal man sørge for, at de rigtige svar summer op til 100%. Så kan jeg give noget feedback til dem, der har svaret rigtigt. Og det var den første svarmulighed. Så kan jeg på samme måde skrive nogle flere. Og de forkerte svarmuligheder, der kan jeg, altså dels så kan der jo være nogen, der er måske delvis rigtige, så man kan sige, okay, de skal måske have 50% point eller sådan et eller andet. Man kan også vælge at give minuspoint, eller man kan vælge bare ikke at give nogen point. Det er nok det mest almindelige, men der er mange muligheder, så det kan man jo selv overveje lidt. Og så kan jeg give feedback til dem, der har svaret, at Estland, i Estland hedder hovedstaden Riga. Og det fortsætter jeg så med flere svarmuligheder. Ja, og man kan se, at der er plads til mange flere svarmuligheder her. Jeg vil ikke lave flere nu. Men der er mange flere, og hvis man skulle have brug for endnu flere, end der er, jamen så kan man bare her få sat flere valgmuligheder ind. Så er der flere indstillingsmuligheder, hvor man kan her beslutte, jamen hvis der er svaret rigtigt, hvad skal der så stå? Dit svar er rigtigt. Hvis der er delvis rigtigt, ja, så står der også en autotekst her på engelsk. Det skal man nok ændre, hvis man har nogle delvis rigtige svar. Og på samme måde med de forkerte svar. Den ændrer jeg lige. Sådan. Så kan man også lave nogle indstillinger for, hvis det her spørgsmål, eller den quiz, hvor spørgsmålet indgår, bliver taget flere gange, at man kan indføre nogle strafpoint for eksempel, så hvis man ikke svarer rigtigt første gang, så får man ikke fuld point næste gang. Man kan også lave hints, det vil jeg springe over i den her omgang, det har jeg ikke selv afprøvet sådan vældig meget. Men der er nogle flere muligheder her. Så gemmer jeg. Nu er jeg så kommet ud i spørgsmålsbanken på forsiden, og jeg kan se, hvilke nogle spørgsmål, der ligger her. Og der ligger det, jeg lige har lavet, geografi hovedsteder. Og jeg kan se, hvem der har lavet det, og hvem der har ændret i det. Og så er der nogle små ikoner her. Gearet her, det betyder, at jeg kan redigere. Så hvis jeg skal ind og ændre lidt i spørgsmålet, så kan jeg klikke her og komme tilbage og redigere i det. Det næste ikon, det betyder, at jeg kan dublere det. Det kan være smart at dublere, hvis man har brug for at få lavet en masse næsten ens quizspørgsmål, hvor der bare skal ændres en lille smule, og en masse indstillinger skal beholdes, så kan man spare lidt tid ved at dublere dem. Og så det næste her, det lille forstørrelsesglas, der kan jeg afprøve quizzen, det gør jeg lige om lidt, eller jeg kan afprøve quizspørgsmålet. Og endelig krydset her, der kan jeg slette spørgsmålet, hvis jeg skulle have brug for det. Men jeg går ind her og klikker på afprøv. Ja, så er jeg kommet ind her, hvor jeg kan prøve at se mit spørgsmål. Det er ikke helt som det ser ud for kursisterne. Men her har man mulighed for at afprøve forskellige indstillinger. Jeg kan jo lige prøve bare at se, hvad sker der, hvis jeg svarer rigtigt. Tjek. Ja, så får jeg at vide, ja, det er rigtigt nok, og jeg får også det rigtige svar. Men nu havde jeg jo skrevet en masse feedback, og det kunne jeg måske også godt tænke mig at se, hvordan det ser ud. Jeg klikker lige på start forfra, og så går jeg længere ned og ser, hvad har jeg her. Spørgsmålenes opførsel. Lige nu står den til interaktiv med flere forsøg. Vi kan jo lige prøve at se, hvad sker der her. Hvad betyder det? Det betyder, at de studerende kan interagere med spørgsmålene på forskellige måder. Enten kan de få svarene på alle spørgsmålene umiddelbart efter de har besvaret spørgsmål, eller også så skal de først besvare hele quizzen, før de så får feedback på,
hvilke spørgsmål, der var svaret rigtigt og forkert, og den generelle feedback, der var. Der er især to muligheder, der er interessante. Den, der hedder udskudt feedback, hvor man først får feedback senere, og så den, der hedder interaktiv med flere forsøg. Og det er den, jeg vil vælge. Det står den på her hos mig. Så går jeg ned, og så skal jeg også lige vælge, hvad jeg vil få vist her i prøvevisningen. Jeg vil gerne få vist, om besvarelsen er rigtig. Jeg vil også gerne få vist den specifikke feedback, og jeg vil gerne få vist den generelle feedback og det rigtige svar. Ja, så opdaterer jeg lige de her indstillinger, og så kan jeg jo lige prøve en gang til. Nu svarer jeg rigtigt igen. Tjekker. Ja, det var rigtigt nok her. Jeg får den her respons, som jeg havde skrevet til dem, der havde svaret rigtigt. Og jeg får også den generelle respons, som kunne være sådan lidt lærebogsagtig. Og jeg får det rigtige svar vist. Så kan jeg lige starte forfra. Så kan jeg lige vise, hvordan det ser ud, hvis jeg nu vælger den anden mulighed. Udskudt feedback. Skal jeg lige opdatere her. Og så hvis jeg vælger Letland for eksempel. Ej, lad os vælge en forkert en den her gang. Og så leger jeg, at nu gemmer jeg bare svaret på det her spørgsmål. Men det kunne jo godt være, at der var flere spørgsmål i quizzen. Men nu ser jeg bare, hvordan ser det ud, når jeg bare har svaret på det her spørgsmål. Se, så får man ikke rigtig noget feedback på noget som helst. Og det er jo fordi, at man... Hvis det her var en del af mange spørgsmål i en quiz, så ville man først få feedback, når man havde afleveret. Så det kan jeg se, hvordan det ser ud, når jeg siger aflever og afslut. Så kommer der nemlig feedback på alle de spørgsmål, der er med i quizzen. Så det er sådan lidt forskellen på udskudt feedback og interaktiv med flere forsøg. Ja, så lukker jeg lige her. Så det var et eksempel på at oprette et spørgsmål, et multiple choice spørgsmål. Og i næste video vil jeg vise, hvordan man kan oprette en quiz, som består af flere spørgsmål.